Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia episode 3. Jeg står her i Spawn, eller i byen, eller hvad man nu vil kalde det. Og Per, han har faktisk fået bygget dem her, de her vægge her, eller han er begyndt på dem. Som I kan se, han burde meget gerne stå lige... Ja, han står deroppe og hygger sig. Han bygger de her væg, og jeg overvejer lidt at join ham. Men jeg har desværre et andet projekt, som vi hurtigt skal have lavet. Hvem er det, der løber rundt derovre? Der var lige en, der løber rundt bag huset. Står derinde. Ja, men jeg har et projekt, og jeg ved ikke, om der er nogen, som ved det. Jeg tror ikke, der er nogen, der ved det. Jeg er rimelig sikker på, at der ikke er nogen, der har nævnt det i de andre videoer og sådan noget. Men jeg skal have lavet en drugstore, og den skal jeg til at have fået sat op, fordi alle de andre, de har, nu kan jeg lige prøve at vise det her, sådan der, alle de andre, de har nemlig fået sat ting op, som shops og sådan noget, eller ikke alle, men der er mange, der har fået sat ting op her, og jeg vil egentlig også gerne til at bygge noget, så, så det er egentlig planen for denne video, så ja. Jeg har nogle billeder af det, eller jeg har taget nogle screenshots inden fra Cassiopeias kreative server, for der har jeg bygget den inden, og jeg skal til at have bygget den. Jeg har nogle ressourcer her i min inventory, det er ikke helt nok, fordi der er nemlig også noget andet. Vi skal også bruge noget sort glas og sådan noget, lidt forskelligt, men ja, jeg tror lige, at jeg får startet lidt op på det her projekt, og ja, så vender jeg tilbage. Jeg vil lige sige en kort ting, inden vi begynder på det her shop-projekt, og det er, at jeg lige har implanteret den her skub de små ned-knap, og det den egentlig gør, det er, at der er en piston inde bag ved den her blok, og den pusher til, eller den skubber til den blok, sådan så at de små, som kun er en høje, de bliver skubbet ned i det der hul, fordi de kan nemlig godt stå stuck der nogle gange. Jeg kan lige prøve at teste det. Jeg ved bare lige, hvor meget weed vi er nok til at teste det. Så det gør vi lige. Og vi skal huske at trykke på den her knap. Sådan der, så popper de op. Og så holder man ellers bare højreklik nede på dem. Og så skulle det ellers meget gerne blive brugt op det hele. Jeg tror i hvert fald, der er nok til, at det hele det kan blive brugt op. Det er jeg ret sikker på. Kom så. Jo, 5, nu kører jeg ned igen. 4. Kom så. 3. Jeg skal prøve at gå herover. De står sådan meget. Hvis vi nu gør sådan her, så spreder det lidt mere ud. Ja, så er det lidt nemmere. Er det ikke? Jo, sådan der. Okay. Så får vi også lige lidt XP. Man kan også gå herned, tror jeg nok. Håber vi får en præst til papiret. Her der kan man også få XP. Men der er faktisk nogen, der vokser op. Som I kan se, så når vi selv trykker på den her, så kan I se, der er nogle små nogen, der også stadig står der. Så prøv at trykke på den her. Så bliver de små pushet ud. De her, de suffocater ikke, har jeg testet i en testing world. Og så kan vi skubbe dem tilbage igen. Nu er alle de små hernede. Jeg synes altså, de larmer lidt. Sådan der. Der er nogle store nogen, vi kan prøve med lava. Lige nu er der kun læder deri. Så vælter de ned. Der kommer en masse kød. Hvor meget kommer der? Kan vi ikke se det? Åh, der er meget på vej. Noget XP? Nope. Okay. Okay, jeg tror det var hvad der kom af den omgang. Det er ikke så meget igen, men det er nok til at vi kan leve på det. Og der er også nogen, der står klar der. Så det er nice. Den virker. Og ja, lad os komme i gang med shop-projektet. Okay, jeg har fundet et billede op af shoppen på min anden skærm. Og så har jeg nogle af de byggeblokke, vi skal bruge her. Vi skal have indgang den her vej. Så derfor så skal vi starte... Lad mig se... Lad os starte med den her. Så skal den gå to op. Og dem her i midten. Hvor mange skal den op? Der er en villager zombie
ovenover, hvis nogen vil kurere den. Well, det jeg er ikke i gang med at vælge det at sige nu. Så det dropper vi. Men jeg tror Breve, han er faktisk i gang med at lave noget med villagers og sådan noget. Skal vi lige, jeg tæller lige hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Op, så den skal lige to mere. Sådan der. Så kommer der et cobblestone lag. Der er det bare lige en del af væggen, så I kan se den. Skal vi lige tælle, nu skal vi ikke dø. Så, okay. Først så kommer der sådan en der, så kommer der, hvad er det, jeg tror, jeg er ret sikker på, at vi har noget træ i forvejen. Uha, der er en creeper. Ja, vi har masser af træ. Så vi kan godt smide det der ud. Sådan der, skal vi lige nok den der, inden den laver. Kom ned. Sådan. Goodie. Vi skal, okay, nu tæller jeg lige. 2, 3, tror jeg nok. Og så en dør, så der kommer 1, 2, 3 igen. Der. Passer det meget godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus dem ude i kanterne. Yes, det passer. Goodie. Vi bygger op her. Og det her, det bliver som sagt drugstore. Jeg bygger ikke den hele på cam, fordi at det kan jeg ikke finde ud af. Så altså, jeg kan ikke huske det hele i hovedet. Og jeg ved heller ikke, hvor lang tid det vil tage at bygge sådan en her. Så nu skal vi have den der. Sådan der, right? Det tror jeg. Så to mere. Ja, det er sådan. Det kan vi ikke, for vi er ikke makro. Det er en skam. Den der ude siden, de der. Sådan der. Det var den ene side klaret. Skal vi lige se den her. Det er sådan den ser ud. Så skal vi også lige have en stolpe herover. Vi skal faktisk også have dem her med. Kørende op. Sådan her. Så kan I lige se, hvordan det ser ud. Den skal helt herop. Ja, det passer. Og så cobblestone rundt. Det kommer sgu til at gøre ondt på de sko, jeg har på. Men sådan er det jo. Så skal den køre i siden. Nej, der skal faktisk være et vindue her. Det skal være. Det kan vi lige lave. Enderman! It's mine! Jeg fører faktisk også lige nu. Det gør jeg stadigvæk. Jeg kører med føringen. Okay. Jeg er den lige. Så kommer vi op på 55. Sådan der. Goodie. Skal vi lige. Lad være. Sådan noget. Det gider vi ikke. Hold op. Og de er Jul og. Er det Jul og Bisse? Jeg tror det er Bisse. Ja, det er Bisse. Jul og Bisse, de er i gang med at lave den her Twin Towers med meloner og pumpkins. Så det er jo nice nok. Jeg tror jeg cutter klippet her. Fordi det kan nok også blive lidt for kedeligt bare at bygge den samme side sådan fire gange. Men der kommer også noget andet på den her bygning, så I skal ikke tro, at den er færdig bare med de her fire sider, så et tag. Nej. Den er lidt mere detaljeret, bare roligt. Så jeg vender lige tilbage, når de her sider, de er klaret. Okay, som I kan se her, så har jeg fået bygget, de fire vægge, og så har jeg fået bygget den her tilbygning her. Så det ser godt ud, og ja, det er egentlig hvad jeg har bygget indtil videre. Jeg mangler det indvendige, der skal være to etager, og så skal der selvfølgelig være et gulv i midten, og så skal der være trappe op her, og et gulv. Så det skal vi have bygget, og så mangler jeg selvfølgelig også en dør. Men ja, ellers så er vi godt færdige med det udenpå, som I kan se. Vi kan lige prøve at tage et kig ovenpå. Jeg har noget dirt her. Jeg prøver lige at hoppe herop. Nej, sådan der. Okay, jeg mangler faktisk nogle fakler oven på dem her. De skal lige være der. Men ellers er vi færdige heroppe i toppen. Det ser sådan her ud. Nu kan vi ikke komme op der igen. Vi gør bare lige sådan der. Sådan. Og så går vi ned igen. Goodie. Så ja, og nu kommer Topper og kigger. Ja. Ja, det ved jeg. Jeg er god. Jeg er rigtig god, ja.
Yes, men jeg tror lige, jeg får bygget det her færdigt, og så vender jeg tilbage i næste klip. Yes, så vi ses lige om lidt. Okay, alle sammen. Den her shop, den er nu finitor. Og ja, den er færdig. Og jeg har faktisk også bygget det, som der skal være inde i. Som I kan se, så har jeg også fået sat der i. Ultra smart. Men ja, det ser sådan her ud. Gulvet, det er sådan nogle pile her. Jeg ved ikke hvorfor, det er bare fancy. Og så er der de her lamper her. Og så er der det her som gulv. Sorte vinduer, sådan så, at det ligner en rigtig drugstore. Det skal være sådan over øjenhøjde, så man ikke kan kigge ind, medmindre man er høj. På begge måder. Og ja, så er der også en overetage. Og der skal egentlig bare, jeg ved ikke helt, den havde jeg faktisk ikke lige tænkt over. Jeg ved ikke, om det ser godt ud eller dumt ud. Det ved jeg ikke, jeg tror bare, vi lader den være. Men sådan her ser det ud, og jeg synes egentlig, det ser meget nice ud. Jeg ved så ikke lige med, wow, der er den så ikke. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg ved ikke, om jeg skal beholde det eller hvad. Det kan I bestemme, hvis I har nogle forslag til, hvordan jeg kan lave det her lidt pænere. Så må I da meget gerne være velkommen til at skrive det ned i en kommentar. Men ja, jeg håber, at I kan lide den her shop. Jeg kan i hvert fald meget godt lide den, og jeg kan godt lide udseendet udenpå, som I lige kan se. Det ligner ikke sådan en så fancy building igen, men... Men meningen er også, at det skal ligne sådan lidt et varehus-agtigt noget. Sådan en firkantet bygning, flat tag. Så det ligner en rigtig drugstore. Så det er faktisk meningen. Men ja, det er egentlig sådan, den er. Og Per, han sidder og livestreamer lige nu. Jeg er inde på hans Teamspeak. Eller jeg er inde på livestream Teamspeak. Og der sidder også alle de her andre dejlige mennesker. Og som I kan se i tablisten, så er Mathias Danmark joined Cashopia. Han joined faktisk her for nogle timer siden. Så ja, yeah, det var meget nice. Og CoolGaming.dk, som I kan se, det er en af Fuzzys bror. Så ja, yeah, det er Fuzzys lillebror. Så ja, yeah, men det er bare lige nogle informationer, hvis I skal være i tvivl om tablisten. Jeg ved faktisk ikke helt, der er lidt mørkt herovre på den anden side. Jeg ved ikke, den tror jeg bare ville være. Men jeg skal som sagt få sat nogle chests ind i den her, det her varehus her. Og nogle skilte og priser og betalingssteder og sådan lidt. Så det bliver rigtig, rigtig nice. Og det rent faktisk bliver til en shop. Så det skal vi have gjort. Så vender jeg tilbage. Og ja, så ses vi lige om lidt. Okay, alle sammen. Jeg har nu fået lavet min shop fuldstændig færdig, og lige nu så er jeg den eneste inde på Cashopia, og vi har faktisk fået lavet en del, hedder det. Blandt andet på altså indvendigt her på den her, og så har vi faktisk også fået lavet en masse nye ting her i sprogen, som jeg skal vise lige inden vi slutter det her, den her episode her. Men som I kan se, så lad os lige starte udenfor. Wow. Jeg lægger altid, når jeg kigger herover. Jeg har ingen idé om hvorfor. Det er meget, meget mærkeligt. Men Judex Drugstore hedder den. Officielt navn. Og så har vi sådan en fin dør. Og nu kan vi igennem alle de ting, som jeg sælger. Rullepapir. 64 for 4 iron, 32 for 3 iron. Det her, det er hvad er det? Det er papir. Det kunne jeg have sagt mig selv. Det er simpelthen papir. Og der sælger jeg det for den her pris. Og så har jeg lavet navnene om til sådan nogle fancy navne, sådan så det passer til drugs og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle have kaldt den her, udover rullepapir. Men ja, nu kalder jeg den det. Cigaretter, det er intet andet end torches. Og dem sælger jeg 64 for 2 iron og 32 for 1 iron. Det er nok lidt billigt, jeg burde lave det om faktisk. Eller er det? Ja, det er lidt billigt. Jeg tror, jeg laver det om på et andet tidspunkt. Cannabis, det er saplings. Og det er simpelthen fordi, det ligner sådan en... Det er den cannabis, noget marihuana, noget, synes jeg selv, så jeg prøvede at være lidt kreativ, og så kaldte jeg det for cannabis. 64 for 1 dia, 32 for 6 iron, tror det er en fair nok pris, det tror jeg. Så har vi tobak, det er kakaobønner, jeg har ikke nogen endnu, dem skal jeg ud og have skaffet, og så skal vi have farmet en masse af dem. 64 for 1 dia, 32 for 7 iron,
Jeg tror faktisk, jeg burde gøre det lidt billigere i forhold til, hvor svære de her er at skaffe, og det så er billigere. Jeg skal nok lige have rodet lidt rundt med priserne og sådan noget lidt. Weed 64 for 1, de her 32 for 5 iron, det er selvfølgelig weed. Piller, det er lapis, der kører også for nogle andre farver, men indtil videre så har jeg kun lige lapis herinde. 64 for 1, de her 32 for 5 iron. Coke, det skal være sukker. 64 for 2 iron, 128 for 3 iron. Yes. Crystal meth, det er nether quartz, og der har vi 64 for 1, de her 32 for 7 iron. Det er også rimelig billigt, vil jeg sige. Der er altså nogle af de her priser, jeg lige skal have lavet lidt op. Som vi kan se her på det her skilt, så står der betaling ovenpå, så vi løber lige ovenpå og viser det. Og jeg lægger her. Det må jeg virkelig undskylde. Smid betaling her, så smider man bare sin betaling ind i hopperen. Og når jeg skal tømme den, så skal jeg kigge her. Så det er egentlig sådan, den virker. Eller ikke virker. Det er sådan, den kommer til at se ud. Det er sådan, den er. Og jeg håber, at alle de andre cashopader, de får glæde af den her shop. Ja, jeg synes, det var en meget sjov idé med en Judex Drugstore. Så den har jeg sat op. Men lad os lige tage et kig på alle de andre ting, som er blevet sat op her i spawn. Der er i hvert fald kommet nogle nye skilte. Fred søger Chain Armor. Bisse søger en kæreste. FYM kontakt 88. Det er min. Bam søger. Jens har en genbrugsbutik bag hans hus. Yes. Jules selv. Okay, dem har vi gået over. Jules søger Sharpness IV / V bog. Og Jules sælger kortsblokke. Okay. Og her har vi Jens genbrug. Jeg ved ikke, om jeg har vist Business Redstone Shop. Men det kan jeg lige gøre. Man hiver i håndtaget, man går herind. Og man lægger en bestilling her. Så ja, det er egentlig sådan, den virker. Og så kommer han et. Jeg tror, han kommer og laver noget redstone for en eller sådan noget, hvis det er det, man har bestilt. Hvem er det nu, der har bygget den her? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det kan jeg virkelig ikke huske. Det må jeg undskylde. Jeg har da bygget den. Det kan jeg ikke huske. Sorry. Men der er i hvert fald en, der har bygget et tårn. Der. Så har vi Toppers Cactus Farm. Der er en Cactus Farm herinde. Jeg tror godt, man lige kan kigge ned her oppe fra. Ja, der kan I se Cactus Farm. Hvad har vi ellers? Vi går lige hurtigt over all alt det her. Der er en Vine Farm her fra Bisse. Så har vi hvem er det, der bygger det op? Jeg kan huske, jeg har set det. Jeg har helst ikke lyst til sådan at sige, at der er nogen, der har bygget det, hvis jeg ikke er fuldstændig altså sådan 100% sikker på, hvem der har bygget det. Så jeg lader hellere være med at fortælle, hvem der har bygget det der. Er det en endermand? Vi skal lige have skruet lidt op for den her, tror jeg. Sådan der. Jeg snupper lige den her endermand. Vi har jo som sagt den der konkurrence på Cashopia med hvem der kan få flest enderman kills i den her måned. Og jeg prøver da at få den vundet. Så yes, der var lige en mere. Vi har 57 nu. Jeg tror, hvem er det nu? Jeg tror, der er en eller anden, der er mega højt oppe. Jeg kan ikke huske, hvem det er. Som sagt, så vil jeg ikke nævne nogen navn, hvis jeg ikke er 100% sikker. Så ja. Der er en kofarm her. Den ved jeg ikke, hvis jeg er. Der er ikke noget nametag på. Det ved jeg ikke, hvis jeg er. Per, han er i gang med at bygge det her rundt omkring. Det her portalsted i midten, så det er jo nice. Skal vi lige gå herover. Kongsested. Nej. Det glæder mig til at se. Jeg ved slet ikke, at han har bygget noget her endnu. Det glæder mig til at se. Der er en sti her, den ved jeg ikke, hvor går hen. Hvad var det der? Var det bare et mørkt træ, eller var det en enderman? Der er ikke nogen enderman. Okay. Well, ja. Herover der bor der en masse mennesker. Jeg tror Fossi han bor her. Det må være Fossi. Jeg tror det er Fossi, fordi at han havde nemlig det her hernede. Det er Fossi der bor her. Så har vi Per. Og Per. Pers hest den er ude. Og Per. Eller også er det. Nej, det ved jeg ikke. Hvem er det? Jeg tror det er Fred der er her.
Freds lille hytte. Yes, det er Fred. Og så har Per simpelthen bygget den her hej her, som jeg synes er rimelig fancy. Så yes, men inden vi lige afslutter, så løber jeg lige hurtigt over til min base, fordi der er også det her, skal jeg lige fortælle lidt om. Jeg ved ikke, hvor meget der er at fortælle, jeg kan nemlig ikke helt huske, hvem det er, der har bygget den. Står det herop? Nej. Okay. Jeg kan ikke huske det. Nu kommer vi herover, hvor jeg lægger helt vildt meget af en eller anden grund. Det må simpelthen være de her får. Sådan der. Lad mig se. Jens gratis mad. Det er i hvert fald Jens banner shop, tror jeg nok. Jeg tror, han åbner en banner shop med alle de her får her og sådan noget. Så det glæder jeg mig også til. Han har også en farm her, som jeg har fået lov til faktisk at tage lidt fra. Og nu gør min hund i baggrunden, men lige undskyld. Men jeg tror lige hurtigt, vi skal også lige vise den her. Det skal vi hurtigt vise. Det er Per og... Det er i hvert fald Per. Jeg kan ikke huske den anden. Der ved i hvert fald, der var en, der hjalp ham også. Det må jeg virkelig undskylde. Jeg kan ikke huske så mange personer, og hvem der har bygget hvad og sådan noget. Så ja, det må jeg undskylde. Men jeg ved i hvert fald, Per han har bygget, eller været med til at bygge den her. Så ja. Men ellers så er der ikke rigtig noget i sporen, som er nyt. Så jeg tror, vi lige hopper over til basen, og så får vi afsluttet den her episode her. Så ja, vi ses lige over i min base. Så er vi kommet over i min base, og ja, det som jeg lige ville vise inden vi afsluttede den her episode, det var simpelthen, at jeg streamede i søndags, var det? I dag så er det tirsdag, den her dag, hvor videoen den kommer op, skulle jeg mene. Jeg tror, den kommer op tirsdag. Ja, jeg lavede det ville nok være lidt nemmere, hvis jeg bare viste det. Jeg lavede en altan på mit hus. En meget, meget simpel en, faktisk. Det var bare en lille træplade, så... Eller, ja, sådan en lille gulv her, og så noget fence, og indgangen lidt fancy, lidt anderledes. Og så faktisk en stolpe ned, som I lige kan se der. Den går hele vejen ned. Jeg ved ikke helt, om det er så pænt igen, men det... Ja, det giver en god effekt på huset. Kan man sige det? Det tror jeg godt, man kan. Vi holder i hvert fald med det. Vi kan faktisk lige prøve at gå ned og kigge på det. Det var det, jeg lige ville. Så kan jeg lige se den. Det er bare sådan en lille, simpel altan. Den fik vi bygget på søndag stream. Og så hjalp jeg også Jul med hans base. Fordi at han bor over i et undervandstempel. Og det skulle jeg hjælpe med sådan lige at altså sådan alt vandet det skulle ud af den, og så var der også en masse guardians, som var lidt svære at nakke sådan. Så der hjalp jeg lige lidt til på streamen. Og det var egentlig hvad vi fik lavet. Det var bare sådan en lille hygge stream. Det var ikke noget hvor vi fik lavet noget vigtigt. Så det er dejligt lige at have sådan et i gang imellem. Jeg ved ikke hvor mange af jer der så med. Hvis der er nogen der så med, så kunne det være meget sjovt lige hvis I skrev det ned i en kommentar eller sådan noget. Bare sådan hey jeg så med. Jeg vil nemlig gerne vide, hvor mange af jer fra YouTube, der ser med. Også selvom jeg ikke sådan siger det. Altså lægger en video op, hvor jeg snakker om, at hey, der er stream nu. Og sådan. Så jeg ved ikke, hvor mange der følger med på min Twitch-kanal og har followet og sådan. Men jeg begynder i hvert fald at streame lidt oftere, regner jeg med. Vi kan lige putte nogle det her på køerne. Vi kan lige fodre dem, hedder det. Putte nogle af dem her på køerne. GG. Men jeg tror, at jeg vil afslutte min episode her ved at sige, jeg har ikke nogen partikler slået til. Det er fedt. Men det er ikke det, jeg vil afslutte med at sige. Jeg vil afslutte med at sige tusind tak, fordi at I alle sammen har set med her på min episode 3 inden for Cassiopeia. Og så må I sige farvel til mig og køerne. Og jeg må sige farvel til jer. Så ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.